Hvorfor fuck er du så heldig, mand? Jeg kan se dig. Ja, to mere af. Prøv at prøve på B. Nej. Jeg kommer væk, jeg kommer væk. Nice. Ja. Ja, jeg er åben. Okay. Okay, mand. Slagt. Åh, Og du er ace til det hele. Okay, slap lige af, mand. Gem nogen til os. Det så godt ud, det der. Det var fandme aimlabs, det der. This is fucking aimlabs, bro. Han står bare og holder med en overpæl nede i T-spawn og kigger op mod... You know the sound of thunder. Listen to the thunder. Blot til lakæt. Bare det bliver. Er der noget hjælp? Nej, der er ikke mere. Flash ud. Jeg er ved at blive væk med lampe. Fald en. Fald sidst, tror jeg. Det er fucking disgusting, det der. Cheater. Fucking Or cheater. smurfing. Cheater or smurfing. Jeg hader det der lort. Så jeg er i kon. No! Main tag. Død. Han blev også ligget. Ja, kom her. Han er inde igen. Nice. Godt trade. Ja, Sindssygt! Insane. Crazy det der. Jeg kan ikke. Fucking. Holy fucking shit! Holy fucking shit! Nej! Indtil lav. Det var den måde. Der var han. Nice. God rundt, Mr. Mark! Last player standing. Okay! Slap nu af, mand. Har du fået mine børn, eller hvad? What's up? Oh! Damn, dude! Damn! Nice! Nice! Nej, what the fuck? Okay, no scope. Nice! Kaptajn. 3 dør. Det er Jeg kan ikke. fucking nice. Nice, bro. Ej, Gennem det noget. sin kort. Let's go! I got that dog in me. man. I got that dog in me. Get that dog out that ass. What the fuck's wrong with you, boy? Video game approved. Cool. Der er to derovre ved... Og en høj. Jeg kan ikke tørre på We're so fucked, dude.
Nah, just kill him, bro. Just kill him, bro. Sky. Just kill him, Eller bro. hvad? Just kill him, bro. Ja! Just kill him, bro. Dude, nice. Jeg føler bare, jeg er sådan decoy, du ved. Så jeg skyder lidt, og så går jeg bag den og reloader. Så går jeg frem og går tilbage. Jeg rammer ikke nogen. De rammer ikke mig. Og tilbage. Kassen. Kassen. Jesus Christ. Klip det, dude. Jeg hader dig. Det vil simpelthen ikke have ramt. Nej, han vil nok have stoppet op. Han er ikke været fucking god, mand. Run and gun, run and gun. 3B. 2 går lang. Okay, og så snakker du om det jeg laver. Det var bare timing. Det var bare godt timet. Oh my god, så snakker du om det der, dude! What the fuck? Shit, bro! Oh my lord. Are you recording? Are you recording? Giver sådan nogle års, man. Vi er jo psyko med de no-scopes. Close. Close side. Du ser ham selv. Oh my god! No! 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 Fuck det om, dude. What the fuck? Hvordan døde den ene? Løb i min molly. Holy fuck, det der, det var sygt clutch. Fucking Dum sygt clutch, men... kæft, nogle idioter. Jeg er så dårlig, dude. Jeg kan ikke ramme noget. Ud. 2 på side. Kære bench. Jesus. Falder slow. Den værste ace nogensinde, mand. Holy shit. Det er sygeste, jeg har set. Jeg render bare rundt som en eller anden idiot og prøver at finde scraps, man, på jorden. Så er det bare useless i en halv time, og så vælger han at gå fremad. Så tager han bare al opmærksomhed. Ud af. Det er min, det der. Jeg stod og kiggede i garage. Det er fint. Men. Nice, god rundt, Vitte. Kom så. Din idiot. Hvad laver du? Hvad laver du? Nej, markedet. Short af markedet. Kort på den side af midten. Midtpiller. Hvad? Det gør ikke det der. Det var et uheld, right? Det er godt. Det var ikke meningen at Du har et helt minut. Sidste. Masser af tid. Gør det mod ham. Oh my god. Crazy skud. Løb Nice. bare. Jeg fik 2 gode. Nøks, let's go. Godt arbejde. Sønneke. Jeg har brug for lige at stadig vide, at der er et eller andet, der har gennem mig gennem din eye. You can hang with the gold novas. God damn. I can still hang in these lobbies. They got my jersey in the back. Og du sidder bare og spiller for et lille puthold. Ej, det gjorde det ikke mod ham. Jo, det gør jeg. Ej, prøv lige. Så skriver vi undskyld. En fløde Patman. Hvorfor er han solo fucking af?
Er den noget? Oh. Du er så varm, Mark, man! What the fuck? Ah.